Det er forfærdeligt, at en russisk trussel har kunnet trænge ind i vores land. Det er uacceptabelt, at det nuværende forsvar ikke kunne stoppe dronerne, før de nåede ind i vores land. Vi i Centrale Ansvar vil gøre alt for at styrke vores forsvar, så en episode som dette ikke kunne ske igen. Kamera og droner synes vi er en god idé til at sikre os at få et fredeligere hverdag. Men ansigtsgenkendelse kan dog overskride visse menneskers grænser. Så vi vil være forsigtige med at gå så langt med den del af overvågningen. Hvis vi lader parti A værdiværnet blive valgt ind i regeringen, vil trusler som denne ikke blive stoppet i fremtiden. Alt E tænker på, det er udlændingen og hvordan de vil smide dem ud af landet. De har ingen lyst til at forsvare vores land, og det synes vi er for dårligt. Hvis du vil sikre et fredeligt og trygt land for fremtiden, så stem ikke E. Stem på det centrale ansvar.